på den her. No. You know the way. No, I don't know the way. Jeg skal fight dem her. Inde i huslæringen. De er under her. Ja, superhero. Gode menneskeleringer. Er det gode menneskeleringer? Jo, jeg skal væk. Ja, jeg er også bange. Der kommer en. Åh. Jeg hører det. Jeg hører hans fodspor. Ellers er det bare en bot. Eller en boss, altså. Så skal du. Pisse af med dem, mand. Nu snakker med den ikke af. Nej, hvor? Igen. Kom nu! Spam. Vi kan bare sidde her. Du skal ikke sidde her, jo. Vi skal jo herud og spørge spam her, så vi kommer op. Nej, okay. Ja. Hjælpsom alligevel. Ja, fuck alle jer, der er døde, mand. Godt kørt. Det gør jeg. Ja, Det er nu er sådan vi tilbage. en guld granatelauncher der. Hvor er det? Ole. Både blind, man. Hvor fanden er jeg så langsom? I søen. Nej, isøen. Åh, lad mig. Hvor? Lige bag vinden der. Bro får en ordentlig slipper. Hold da kæft. Gå. Bang musik. Nej. Det kan jo faktisk godt holde den der. Søs! Nej, jo! Spillet vil jeg sige. Bro. Jeg skal lige fælde What? det ud. Hvor er du? Jeg skal lige fælde det her pisse, nu skal vi. Det kan vi sgu godt. Det gider jeg ikke, men ja. Nej. Jeg kan godt respektere, hvis du gør det. Tak. Ah, bom. Abomme. Only op. Hvorfor flyver det stadig, hvad fanden? Det er only op, jo. Jeg tror ikke, vi spiller only op lige nu. Men man kan ikke komme derop. Prøv at se, om man kan komme herop. Hvor? Ja. Uden at bygge. Without bygging. Oh!